Nu skal vi lige hen og kigge på den nye Lotus Exige 380 Sport. Og fotografen, Mathias Brandt, der står bag kameraet, han siger, at den er ret svær at komme ind og ud af. Jeg tænker, hvor svært kan det være? Så det prøver vi lige. Der er ikke noget problem. Det er altså ikke noget problem, Mathias. Hvad? Altså, Lotus Exige Cup har 375 heste. Det er den hurtigste Lotus. Den har en topfart på 284 km i timen. Og når du kører så stærkt, så laver den altså downforce. Eller så genererer den en downforce på 140 kilo. Og der findes både en sport og en cup og en race udgave. Det her, det er sport. Det er sådan den mest hverdagsegnede, selvom en Lotus aldrig er hverdagsegnet. Ja, men altså, jeg forstår ikke, hvad problemet er. Skal jeg ud igen? Nu forstår jeg problemet. Og det er jo simpelthen, fordi Lotusen er jo en racerbil. Den har jo de her høje dørsider for at lave noget stivhed i chassiset. Og det gør jo, at den er ret svær at komme ind og ud af. Lad os lige se den forfra, for den ser nemlig rigtig, rigtig godt ud. Motoren ligger i midten. Det er en Toyota-motor, 3,5 liter. Og det gør jo, at det borger lidt for kvaliteten, det er en Toyota-motor med kompressor. Fordi vi har ikke rigtig lyst til, at Lotus skal lave sine egne motorer. De går nok i stykker. Men bilen her er i hvert fald en rigtig spændende bil, hvis du har brug for en trackday-bil. Vi ses. Vent lige. Jeg synes lige, du skal sætte den og starte den. Og starte? Ja. Hvorfor? Det kunne vi godt tænke os at høre.